Hvad så sammen og velkommen til den her video. I dag er det simpelthen endelig blevet tid til en video igen. Jeg har haft holdt en lille pause her på det seneste, men vi er tilbage igen. Og det er med et brag af en video. Som nok har set i titlen, så er den her video den bedste Food Champions Rewards i år, som jeg nogensinde har åbnet. Det er 30-0 Rewards, det er Elite 1 Rewards, og det er min egen, hvor jeg ramte Elite 2 den her weekend her, hvor vi åbnede. Så en masse pakker, og vi får nogle sindssyge walkouts i den her video her, så jeg glæder jer til den. Men inden vi lige starter her, vil jeg sætte kæmpe pris på, hvis I gad at gå ind og følge mig på mine sociale medier. Vi har Instagram, som vi de fleste nok har. Jeg kommer op på skærmen her, så har vi Twitter, og så har jeg en Facebook-side også, som jeg vil sætte kæmpe pris på, hvis I gad at gå ind og like. Så altingene er på skærmen her, altingene er også nede i beskrivelsen, links til det. Men jeg kan ikke andet at sige, end jeg håber, I nyder videoen. Nu må det i verden. Ej, jeg klipper det bare ud, så den får mig ud af det der. Det er fint, jeg har det nu. For 5 player picks og 1 team of the week pack med LV og 400 rubakker. Er vi klar? Kom så. Osman. Lafont. Ej, var det dårligt. Dårlig start. Hvem tager man? Tager man Marta, eller tager man Lafont, eller tager man Billy Sharp? Jeg har taget Sharp. Tag Lafont. Ja. Brug for mål, man. Jeg kan mærke, det kommer ind. Ebel Arabi, det er decent. Det er decent. Kan du udtale det der, ham nummer 4 derinde? Trishashuk. Jetshuk. Jeg tror, jeg sådan udtalte Jetshuk. Du sagde nummer 3, så får du Pogba. Kom du, Pogba. Nej. Er det ikke stort set samme pakke, det der? Det er Hansi. Hinderrækker. Hinderrækker. Dante. Dante. Det er skæbt, det er skæbt. Nej. Laporte og Skov. Nej. No. Skal vi tage Laporte, eller skal vi kigge på Skov? Brug hjernen, Lars. brug hjernen, Lars. Jeg tager hjertestik. Brug hjernen. Hjertestik. Det var det bedste. Der er kun én tilbage. Vent lidt. Skibet, vi får Pogba. Nej. Ej. Oh my god, Lars. Det er decent. Jeg er ondt af dig. Ej, det er decent. Du skal lige gennemgå dem. Lige hurtigt bare lige sige, hvem du fik. Altså, vi har Laporte. Nej, ikke så meget. Det hader folk mig for. At jeg går ind og kigger deres stats. Det er lort. Hvordan vil I føle? Hvorfor er der ikke noget, jeg kan bruge til noget? Der er da Borten, jeg er glad. Ja, hvor farvene for dig? Det er de... Strutmand. Strutmand. Jeg har altid helt i 35. Ja, det er det. Ham der, han er ikke pækler. Det har jeg faktisk ikke, nej. Velkommen til legenden. Og se, det er mega pak, det der. Og så får jeg Faisa. Det er FIFA. Åbner du bare? Altså, det er det, vi snakker om, ikke? Hvad for nogle packs er det, vi åbner? Ja, jeg bliver forvirret. Ja, det er jeg får bort. Elias Medina, velkommen til Medina. Åh, så Lucas Leiva. Unlucky. Det er en liv på legende. Unlucky. Eller ikon. Nu skal verdens heldigste pack åbne. Åbne pakken. Ja, det er 100 pakke. Det er tradable. Ja, ej, der er Walker. Det er Walker. Hvorfor får du Walker? Hvorfor får jeg ikke Walker? Jeg får aldrig Walker 100 pakke. Det er sådan. Det er meget. Nej. Nej! Ja! Nej! Ja! Nej, hvor shit! Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg troede, det var kostymer. Jeg sagde det lige. Jeg har callet verdens heldigste packlocker. Velkommen til Frederik Rom. Jeg ved ikke, hvad jeg sige. Hvorfor har jeg ikke det helt for mig selv? Hold nu, Kim. Tak for det. Hvorfor tak har jeg for det, Frederik Rom. Hvorfor har jeg ikke det helt? Undskyld mig. Ja. Nej, jeg har ingen ord. 500 ord. 460. Har du nogen ord om? Nej, jeg har virkelig ikke. Jeg kan ikke mere. Jeg tror, jeg åbner 20 nok, og bare jeg får 1 walker nu. Jeg skal ikke åbne 100. Det er kun mig, Lars. Men du fik også Raoul for Tammer, ikke? Men det var ikke en 100. Og så Yashiro. Det var ikke Raoul. Premier League står også diff med det der. Støjskov Prime. Og det var ikke. Var det Støjskov Prime? Ja. Er det ikke Raoul? Jeg åbner den sidste. Du tager bare 100. Ja. Altså, du bliver straffet for det. Det er kun mig. Ej, du har fået en meget. Du kan ikke klage lige meget. Jeg klager ikke. Det er eller det er bare Himi. Ja, ja. 85. Åh, han går for noget nu. Det er også på 10. 15 uger. Ja, han går for noget. Det er fint nok. Er virkelig ikke forlænget? Hej med hende. Nej, det er løgn det der. Du gør det ikke igen. Nej, ikke. Nej, ikke. Nej. Nej. Nej, det er ikke med. Nej, kan sæt. Nej, nej. Nej! Nej! Hvad sker der for dig? Ja, jeg er pækket. Hvor meget koster han? Han koster ikke så meget. 150, tror jeg. 200. Jamen, det er stadig... Det er meget kæsmark. Hvad er det der? Jeg er en pækket. Du åbner min 100 bare. Ja. Jeg har to. Normalt. Jeg er en lukter med... Men... Hvad er det der?
100k. Det er jo fucking godt. Det er helt det der. 100.000. Hvis jeg får en walkout, hvis alle andre får en walkout, så er det 20k hver max. Skal jeg råbe ikke om at sige, pas på. Der er bort. Hvordan kan man sige det? 85. Vent. Messi. Det er bare altid Benega. Vi er vant til at vinde. Du skal skabe noget hype i chatten, inden du åbner det lort der. Er vi klar? Hvis der er walkouts, så kan man lade os. Det er helt sindssygt. Med Twitter. Nummer 4 på Twitter. Ja. Tæller for. Ej, så sharp. Sirigo. Får vi bare dårligt ind her. Pogba. Nej, jeg tror det. Er Peter Rabi. Altså, vi får. Altså, det var ikke helt forfærdeligt. Nå, det var mine player picks. Ingen Pogba, så jeg er nødt til at købe ham. 13 bakker. 13. Hvad hvis Rom åbner sådan en der, så får du et walkout og icon. Nej, prøv at se her. 25 k packs, og 45 og 25 og 100 k pack, 125 og ja, der er det hele. Jeg har lige spillet bag. Der er alt. Lars. Ja. Hvad er der? Der er bort. Ja, selvfølgelig er der bort. Der er strutmand. Det er klart. Rom, er det ikke 85? Jeg tager det. Det er faktisk fint dårligt. Det er 10k det der. Det er mere. Det er ikke dårligt. Nej, det er 10k. Jeg har lige fået spillet til 460. Lux. Lux er lux. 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 Yes! Ej, det er walkout. Jeg sagde det til dig. Hvis der ikke er det. Det er Bale. Det er Sokrat. Det er Suarez. Ej, det kan være det. Prøv at se, du har fået Coutinho, du får Neymar. Jeg kunne få Suarez, jeg får Coutinho. Det er jo det, jeg siger alle andre. Det er fordi, jeg ikke åbner jo. Det er fordi, hvis det er Rom, der åbner, så vil der være Suarez. Det er altid den bedste. Og hvis vi er andre øvler, så er det en Cavani. Nej. Icon. Han er ikke seriøst, han ligner en Icon på 80'erne, sådan 70'erne, 60'erne. Han ligner det der Icon. 50 kroner? Ja. Det er femte godt, det er. Det er godt, det der. Jeg kan ikke åbne noget til mig selv. Lad mig til bort. Okay, det du skulle starte. Det er mig. Det er jo ikke. Det er jeg tænker Alexander. Jeg skulle sige, at Philip Andersen, men det er selvfølgelig Philip. Jeg kan ikke åbne hundekommer, det ved du også godt. Nej, jeg tror, at det er helt læst over nu. Har du kæft? Ja, jeg ved ikke, så yes. Du skal ikke kaste mig. Jeg får aldrig noget hundekommer. Jeg får aldrig noget. Du fik et bort. Du fik en pose. Du er en dog. Du fik en klik. Jeg forstår ikke mig og hundekommer, vi kan ikke sammen. Lige meget hvad det er. På din account. Altså, så må du give mig min seneste 20 hundekommer, ikke? Jeg har fået to walkouts også. Ultimative pakke, 125, den er tradable. Ja, tak. Jeg sagde jo, at jeg kunne være walker. Jeg caller walker, eller informer. Nej. Nej, men det er godt kort. Det er på. Hvad var den? Det troede du. Men det er faktisk ikke godt. Han er faktisk okay. Han har jo en rigtig endda. Jeg mener, han er 50. Jeg synes, det er sådan to true. Samuel. Man er bare Neymar eller Coutinho. Det fik Boulay. Du fik Boulay. Boulay. Nej. Prøv lige at pace. Prøv lige at pace. Prøv lige at højde. Hvorfor kan man... 8k. Prøv lige at højde. Jeg bruger det. 50k. Kom på 8k. Jeg siger 50k. Ja, det er godt. Nej. Yes, det var godt. Yes. Hvilken pack? Og det er inform, Det er sjovt, der ikke er inform. Nej! Jeg hader mit liv. Jeg kan det ikke. Nej, en troll. Det var... Nej, en troll. Hvad? Jeg havde... Og så er jeg City-spiller. Det var 3 trolls. Nej, jeg har fået 3 trolls i dag. Nej, en troll. Jeg griner det. Det skal jo køre mere. Slafond. Ej, koster ikke mere 50. Jeg får... Kunne du spille os 50 på? Det vil jeg gerne. I gang. Pogba, hvis du får Pogba. Nej, det er skræt. Han er allerede bedre end mig. Ej, du fik faktisk også lidt på. Ja, det var ikke bedre jo. Det tog bare Peter Rappen. Nej, pisse. Det der, det er jo allerede bedre end mig. Jamen, det er jo elendige spillere. Hold nu kæft. Ja. Lad prøve det igen. Hvis jeg åbner, jeg får ikke walkout. Nej, du skal ikke. Bare vent. 125. Du skal nok få walkout. Jamen, jeg sagde det. Jeg har tre gange i træk nu. Tre gange i træk. Nej. Nej.
Thiago Silva? Nej. Det er nej! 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 Det er ikke meget godt for. Hvad? Er det ikke meget godt? Nu giver jeg dig igen. 150. Kom, 150. Du er... Jamen, jeg... Ja. Okay, giv mig. Hvorfor er jeg så... Tre walkouts, jeg trækker, jeg siger det bare. Nej! Det er løgn, det der. Nej. Igen, det er ikke sådan... Nej, 100... Ja, det er næsten der. Så ikke bare 400... 110, ikke? Han er ikke altid... Han er ikke 50, kun. Ja, det er ligesom min... Men du får lige Thiago Silva oven i 150. Og han stiger, han når måske 10. Fordi gør det der, det kan ikke noget. Spasser. Vi kan ikke være enige om, at AGF de vinder Champions League. Det er rigtig fodbold. Vinder Champions League igen for 3 år. Så sandt, så du får walk-out nu. Ja, se, ja, det er mig 150 kunne pakke. Vi kan godt sammen. Ej, hvorfor ikke nogen over Icon eller sådan noget? Jeg er bare nej! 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 Hvad koster det? Han koster ikke så meget. Jeg er lige blevet upgradet jo. Hvad er du så heldig? Hvorfor er vi så heldige med alle pakker? Fucking god video egentlig. Det er kun dig, der er ikke heldig. Nej, han er ikke god for noget. Jo, er han ikke det? Ja, du var faktisk meget heldig. Ja, 100 kunne det faktisk sige. 120. Jeg tror, han går for mere. Ja, det er fint. 250. Ja, 100. Ej. Det er ikke mig, der åbner. Ja, nu må jeg selv. Jeg var løs. Nu er ikke bare ud. Ej, vi er ret heldig. Hvis jeg bare får... Ej, han er virkelig heldig, hvis han får walker nu. Nej, bare lidt heldig for dig gang. Indenfor, det er faktisk fint. Ikke kigge sig lige hende der. Hvad gør man til 26, 81, 88? Der er walkout, det ved jeg ikke. Jamen. Fire walkout, træk, jeg siger det bare. Støvning engelsk. Nej. Okay. Det er faktisk godt. Det er 87. Det er 87. Hi Prime. How nice, Robin. Hi. Hi. Okay, bedre har vi. Det er sindssygt det der. Jeg tænder faktisk en del. 50. Der er lige 100 gået. Deres første modstander i Superligaen, det er OB, Odense Boldklub, og så kommer Brøndby bagefter. Jeg må godt igen. Der er ikke walk-out der. Prøv at se, jeg caller den for 5. gang i træk. Ud af det her lokale, Lars. Ud af det her lokale. Ud af det her lokale. Pizzi næste, nej. Ja, pizzi næste pakke. Nej, Kviksel! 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 Du er kviksælger. Du er kviksælger ham der. Han går til kviksel. Du er kviksælger. Jeg skal bruge ham i et hold. Du er kviksælger. Så køber du igen. Så nåede vi til vejs ende på den her video her, og jeg håber virkelig, I nød videoen. Det var nogle vanvittige spillere, vi pakkede, og jeg vil sætte kæmpe pris på, hvis I gad at smide videoen et like og abonnere til min kanal hernede på den røde knap. Som altid er mine sociale medier nede i beskrivelsen, som jeg sagde i starten. Jeg kan nede sige en tusind tak, fordi I så med den her video her. Vi ses næste gang.